Det er midnat. Klokken cirka 10:30. Vi kører høster. Jeg kører selv i en traktor. Og det er mega skægt. Nu er jeg halvt fuld, og nu skal jeg til at overveje læse på. Martha skal køre derovre, som man kan se. Og jeg kører her selv. Ej. Jeg ved ikke, så er det pisse nok, og så har jeg sådan en bil ovenpå. Det var nogle lige baggrunden, ikke? Nu får lyden af, ikke? Tak for denne udsendelse. Ej, bye. Fortsættelse følger. Ej. Vi kan se portaler herinde. Men der kæft bare over 200 opdrejninger. 220 opdrejninger. 0 kilometer i timen. Nu kommer Sweden. August. Som Holland mig der skal have. Det er først. Tak. På. Helt tæt på. Helt tæt på. Hvor går vi den her? Ja, der var her. Midnat. Det er bare glasset om. Så har vi 12 år at køre sammen her. Det står noget Holland på mig, det kan jeg ikke, for det er pisse sort. Bye. Og det er ikke det der bliver røde heroppe i hjørnet endnu. Det er altså spejlet. Til mig bag, ikke? Hold. Der ser herren, men ham kan ikke. Jo, det kan jeg lige akkurat. Det er